kæft, der er mange med den her, den her kamp. Ja, så er det vigtigt at holde en defensiv stil. Jeg har også taget min right back, så jeg er 88 i defending. Det er godt. Det kunne være fedt at begynde at se det. Oj! Åh, han er sgu lidt sjov. Det var sjov, dreng. Og hey, blok en, så Bilotti så tilbage. Så er den kraftedet tilbage, mand. Let's go!